har de store professionelle stabler med ståplade, der løfter op i f***ing. Har vi en stabler til et værb? Det var din skyld, det der. Hos NH Handling har vi en stabler til et hver behov. Vi har de store professionelle stabler med ståplade, der løfter helt op i 5,30 m. Vi har stabler, som er 1,2 tons selvkørende i forskellige løftehøjde. Vi har små manuelle stabler, der løfter 1 tons fra henholdsvis 1 meter op til 3,30 m. Vi har sågar de små miniløfter 150 kg i forskellige løftehøjde. Har din virksomhed brug for en stabler med initialløft, er vi også leveringsdygtige i det. Så har I brug for en ny stabler, så er I velkommen til at kontakte os, så kommer vi forbi med råd og vejledning. Vi ses. Er vi også leveringsdygtige i det? Vi har de store professionelle stabler med ståplade, der vil løfte op i små ministabler. Det er manuelle stabler, det er ikke ministabler, det er en spade. Hør du ikke efter? For satan, Morten! Guldkornene, de vælter ud af mig! Fuck, den var lige i skabet!